velkommen til den her video. Moin. Vi er på vej på Mac'en, fordi at, vi opdagede, at vi har fået en ny is og en ny burger med koldskål. En McFlurry koldskål? Altså, jeg er personligt en sucker for en god koldskål. Og da hende jeg havde slaget om, at der var en McFlurry med koldskål, så slog min hjerne altså bare fra og bare sagde, vi skal køre! Ja, så nu er vi så på vej til Mac'en. Så har vi fået vores mad. Vi bestiller os bare lige noget andet oven. Bitter. Ja. Okay, det her, det er så den med koldskål. Ja. Og så lige var den det... den der chicken salad her. Ja. Og så har vi... Det er en top burger. Og en hamburger med chili cheese sauce i. Jeg har prøvet med cheese. Jeg har prøvet. Hvad er det gør? Grønne, ja. Den er fin nok, men den er ikke en, jeg ville kunne bestille ja. Og spise. Altså sådan på farten burger her, den skulle nok genial. Altså, det er sådan en god køretur der. Se om aftenen. Genial. Ja, altså jeg har nok bare taget sådan en Emily cheeseburger. Den er god nok, men den er nok ikke en, jeg ville betale. Okay, nu skal vi prøve at teste den her, og det var den der... Chicken Caesar. Lad os se. Godt knæsko. Lidt hævig. Lad os se. Den er faktisk okay. Udmærket. Kylden smager lidt af det, man får på KFC. Ja. Den der brun sauce, eller hvad den her, den er sådan lidt... Nej. Jeg kunne godt lige have undværet den der brun sauce. Og nu er det, jeg har ventet på. Det bedste! Det er jeg en sucker for. Prøv at se. Det er... med kold skål. Okay, nu er det faktisk godt, den mad, jeg havde regnet med. Ja, møg. Okay, er vi klar? Det lugter frød. Det smager faktisk også igen. Jeg er glad. Det minder om sådan sommer, det der. Den er lidt sur i starten. Men det er faktisk mega god. 10 ud af 10 her. Hvor den er. Det friske tager over. Altså, jeg går lige til syge. Og ja, jeg køber bare lige sådan en her. Det er det. Hvis den ikke er så god. Jeg kan godt lide det syrligt. Jeg kan godt lide det syrligt. Men det tager lidt over for den fede vaniljeis. Eller det der, McFlurry is. Og så samtidig med friske lidt op. Men det er stort set bare det. Ja, så hvis I gerne vil have, at vi tester flere ting, f.eks. noget fra Burger King eller et eller andet, så skriv det endelig ned i kommentaren. Ja. Vi ses. Tak for i aften. Husk at like, subscribe, del med venner, bekendte, selv skøre onkel Bob. Yes. Hej. Vi ses i min næste video. Moina.